første år var nok tilbage i 6-7 sæson, tror jeg det var. Jeg har været der for lang tid, tror jeg, til at kunne huske helt præcis, men kom jo hertil allerede i 98 og var så en del af det hele fra allerede første Superliga-sæson i 02-03, så det har været sådan en løbende proces, men der har i hvert fald været en del vinduer efterhånden. Altså, det her vindue har nok været det mest unikke på grund af ikke mindst længden, hvor lang tid det har taget. Det har været et langt vindue på grund af selvfølgelig covid-19. Så på den måde har det været specielt, men og så har der været der har også været en del aktivitet. Jeg tror, vi har talt op til 17 spillere ind og ud. Mange er naturligt både tilgang og afgang fra akademiet. Men det unikke har nok også været, at der har været så meget usikkerhed og ventetid i den her proces, hvor vi jo sad nogle få personer på kontoret, da hele verden var lukket ned og så videre. Så det har været specielt, men også positivt på mange fronter, fordi vi har kunne mærke, at den måde, vi gør tingene på, er stadigvæk noget, som er interessant for mange mennesker, og ikke mindst klubber, der også kigger på vores spillere, men også spillere, der gerne vil hertil. Jamen, jeg synes, vi sidder med en god følelse efterfølgende. Det er jo altid fremtiden og resultater og så videre, og udviklingen, der må vise, hvor gode beslutninger der har været. Men en vigtig ting for os i den sportslige ledelse er at holde fast i, hvem vi er, og holde fast i den strategi, der er lagt. Og derfor skal der ikke bare shoppes ind fra højre til venstre. Så vi havde nogle positioner, vi gerne ville være sikre på, vi fik dækket ind. Og så har vi haft noget afgang fra nogle af vores akademispillere, og så har vi også haft en god gruppe kommende ind. Så det har været vigtigt, at vi har fået sammensat, den rigtige blanding og kombination i truppen. Og her skal vores akademi fylde rigtig meget. Og det gør det heldigvis også. Og så indimellem så dukker der jo muligheder op, ligesom sidste år med Kian. Så i år med Johan, der er kommet ind lidt i sidste øjeblik, men ikke noget panik overhovedet. Det var en mulighed, der var der, og den valgte vi at tage. Så følelsen er god, at vi har fået solgt et par rigtig, rigtig dygtige spillere, ikke mindst i Damsgaard og Kudus. Og det er vigtigt for hele det projekt, vi har. Både på herresiden og kvindesiden og på akademierne. Hvis det ikke sker, så kan vi ikke have lige så mange i gang og udvikle lige så mange, som vi gerne vil. Og de får fyldt deres drømme, og klubben og projektet får mulighed for at rykke videre på højt gear. Og det har været vigtigt, og det var måske den største bekymring, om det kunne lade sig gøre i et meget, meget, meget historisk svært marked. Men det lykkes, og det er vi super glade for. Ja, så når vi tæller alle aktiviteterne sammen, så tror jeg, vi lander på omkring 16 spillere ind og ud. Og fra akademiet, som jo er ligesom er vores hjerteblod, er der kommet 4 i første omgang ind. Emeka og Oliver Tølbøl og Andreas Bredal på, hvad kan man sige, mere den offensive del. Håber og tror på, at der ligger en masse mål og assist i dem, når vi ser fremad og i de kommende år. Nogen, der har tilbragt meget tid her og godt uddannet af vores mange dygtige trænere på akademiet, så det har været fedt at se, at der kommer den her gruppe igennem op til Superliga-truppen. Og så skulle vi også have tilført på keeperposten, og der er vi en af de helt unge drenge, årgang 2003, Andreas Gyldstorff, som også er på U-landshold, så det har været rigtig, rigtig godt, en god gruppe og nogen, der har meget historik i vores klub. Martin van Trube var en keeper, som vi har kigget på gennem rigtig lang tid faktisk fra vores recruitment og scouting team. Vi afventede lidt situationen med Nikolaj, hvad der ville ske der. Da det blev klart, at han fik den her gode mulighed for at komme til Frankrig og spille, der gik, hvad skal man sige, maskineriet i gang, og heldigvis lykkedes det at få Martin ind. Vi ville gerne have Martin ind, fordi det var en, vi har, som sagt, kigget på gennem længere tid, og så var også en keeper,
der kunne både konkurrere med Peter om at stå lige fra day one, og så også en, der kunne udvikle sig videre. Så alt efter, hvordan tingene kommer til at udvikle sig, og hvem der er her efter, både efter nytår og til sommer, så var det en keeper, eller er en keeper, som er i spil til at også kunne være her længere. Og derfor har vi også sikret os en forkøbsret på ham fra Slavia Prag. Ja, Johan var jo en lidt usædvanlig mulighed, der opstod gennem vores netværk, og det diskuterede vi selvfølgelig grundigt, både med Flemming og med den øvrige sportslige ledelse. Og efter hans besøg her, var det tydeligt, at han bragte en masse. Udover at han har en masse erfaring på banen, både fra Premier League og Bundesliga og mange andre steder, med rigtig, rigtig mange kampe og erfaring. Så kigger vi også meget på det miljø, vi kan skabe omkring de her utrolig mange unge, dygtige spillere. Og det har været lidt det samme som med Ishien, som er på trænersiden, så her med Johan på spillersiden, at vi bringer noget erfaring ind og noget ind på en daglig basis, som både kan hjælpe vores unge knægte i træningen, men også med den livserfaring og erfaring for en hård og også nogle gange kynisk professionel verden. Så Johan er her selvfølgelig både for at spille og også for at spille sine mange unge holdkammerater bedre, både på og uden for banen. Og det var ligesom den motivation, der var på det. Samtidig med, at Johan bare har gjort et fantastisk indtryk på både spillere og trænere, og der var hurtigt nogle af spillerne, der spurgte, om han kom tilbage efter hans besøg her. Og efter han selv havde reflekteret, så var der heldigvis enighed, både for klub og for hans egen side, om at det skulle blive mere end den ene uge, han var her. Så vi ser meget frem til det, og vi er også tålmodige, fordi at han også skal, på trods af sin alder og erfaring og alle de her ting, også skal finde ind i den måde, vi gør tingene på her. Men han har helt sikkert har et impact fra dag et på grund af hans erfaring og den måde, han opfører sig og ikke kan lade være med at have lyst til at influere på både på spillere og miljø, men også på os andre, både trænere og ledere, i forhold til den erfaring, han har, som vi også kan få en masse ud af. Så det bliver sindssygt spændende, og det glæder vi os til. Og i forhold til konkurrencesituationer og så videre, så er det som altid, når man kommer til, der er ikke nogen, der bliver lovet at spille. Man bliver lovet at spille, hvis man er den bedste og gør det bedst muligt. Så vi glæder os og er også roligt omkring den situation. Vi har nogle rigtig dygtige midterforsvar i forvejen. Så der er en ny konkurrencesituation der, og den må tiden vise, hvem der kommer til at spille mest på den position. Men nu har vi i hvert fald skabt en balance, både på trænersiden og spillersiden, med en masse erfaring til en masse unge gutter, der er på vej fremad. Og spillere, der har forladt os, enten permanent eller på lån, der er de to, der har fået mest opmærksomhed og har fyldt mest helt klart, er jo Kudus og Damsgaard. Så dem synes jeg ikke, vi behøver at bruge så meget mere tid på, andet end at på en eller anden måde, så føler man vel ikke, at de har forladt os, fordi vi læser om dem hele tiden. Og det har været rigtig, rigtig positivt, den måde, de startede på i deres nye klubber. Dams fået godt med spilletid allerede i en meget, meget, meget svær liga, Serie A. Har gjort det rigtig, rigtig fint. Vi har fået gode meldinger. Og Kudus har vel allerede vundet mange hjerter på Johan Cruyff Arena i Amsterdam. Ikke mindst hos fansene, men også for ledelsen har vi fået rigtig, rigtig stærke meldinger omkring hans start dernede. Han skal stadigvæk finde ind i tingene, og nu kommer Champions League-kamp osv., men dejligt at se ham komme så godt fra start, både på og uden for banen, så det har været super positivt. Vores tidligere kaptajn, Nikolaj Larsen, er jo også en, man ikke kan undgå at følge, og han er også kommet godt fra start med masser af spilletid. De skal stadigvæk endnu bedre i gang, tror jeg, holdet dernede og så videre, men han spiller fra dag et, og det er super glædeligt. Vi ønsker ham alt det bedste, naturligvis. Og så Abdulmumin, som vi jo også har, eller han har en lang historik her, og han har også allerede spillet i sin nye klub, en lidt anden liga end den
dem, vi normalt har så meget erfaring med, men det bliver super spændende at følge ham også i en stor portugisisk klub, og har også allerede fået spilletid, så ham følger vi også med interesse og håber alt det bedste for. Ja, Godsway er jo en, som har fyldt rigtig meget i FC Nordsjælland og Right to Dream, så det har været svært at sige, om man skulle gøre alt for at beholde ham, eller han skulle have lov til at skifte. Men det stod hurtigt klart, at også efter hans ophold i Dresden, som egentlig for ham selv gik rigtig godt, at han selv havde ønsket om at ligesom flyve for redden og komme ud og prøve sig af. Også uden for Skandinavien, efter han også har spillet en del i Sverige tidligere i sin karriere. Så der har været, det har været tæt på en hel del gange. Jeg tror også, det har været til tider hårdt for Godsway, fordi at når man sidder og venter og er klar til at gå, sådan var det også for et år siden. Så mentalt så er det, skal man hele tiden starte forfra. Men på grund af det svære marked og verden, som den er, så har det ikke været helt lige så simpelt, som man havde håbet på. Men der kom rigtig god mulighed for en rigtig stor klub i Israel. Og egentlig en fantastisk start for ham. Ikke resultatmæssigt for hans hold, men hans første kamp blev på udebane mod Tottenham i Europa League. Så det viser også, at der er stor tro på ham, og fantastisk oplevelse for ham allerede fået den, og super, super fortjent. En spiller, der har gjort rigtig, rigtig meget for den her klub og det her projekt. Så det er glædeligt, at han kom godt afsted og er startet rigtig godt. Mathias Rasmussen har jo en af de få spillere, der har spillet over 100 kampe for FC Nordsjælland. Så normalt er det også et naturligt skridt, når man når omkring de kampe, at man rykker videre. Hos Mathias har det været lidt specielt, at fordi 2020 ikke har været, som han havde håbet på, heller ikke som vi havde håbet på. Men jeg vil sige, personligt så handler det kun om at have fokus på, at det har været en god rejse for ham og for os. Han har været en vigtig del af, at vi har været i det her Superliga-slutspil alle de år, han har været. 4 år i rap, og jeg tror også, han, når han kigger tilbage, han vil se også, at han har udviklet sig meget, både som spiller og som menneske. Men spilletiden har slet ikke været, som han havde håbet på den sidste tid, på grund af, at der har været hård konkurrence, og specielt det Omar, der kom ind og gjorde det godt fra start. Men sådan er det. Man spiller har ups and downs, og der er nogen, der peaker på forskellige tidspunkter, og derfor ser jeg kun positivt omkring Ras. Han blev købt i Norge som helt ung, og så har han nået 100 kampe. Og nu er han så skiftet til en af de større klubber i Norge. Og jeg er sikker på, at den erfaring, han har nu, vil gøre, at han gør det godt der. Og så derfra kan rykke videre ud. Så vi ønsker Ras alt det bedste og er super stolt over det bidrag, han har givet til os alle sammen. Ja, Markus Gudmann er jo en, som rigtig mange trænere og ledere her i klubben har haft med at gøre, fordi han har været der, fra han var helt ung. Jeg tror, at alle fans og så videre har set jo bedre af ham, fra han spillede her i sin helt unge akademidage. Og derfor er det også med sådan også vemod, når man tager afsked med en spiller som ham. En totalt ukompliceret spiller og menneske, som bare elsker at spille fodbold, og det er også derfor, han skal videre nu, fordi han vil spille fodbold. Og han har bidraget rigtig meget, også til rigtig meget til mange af de spillere, som vi taler meget om, der er rykket uden for landets grænser. Der har han haft en vigtig andel i den professionalisme og den dedikation, han har vist op igennem akademitiden, været med til at gøre miljøet bedre og gøre sine medspillere bedre. Så det er virkelig en spiller, som vi håber og også tror meget på, vil få en karriere. Også i Superligaen. Han skal bare ud og have spilletid et andet sted nu, fordi konkurrencen er rigtig hård her. Men han kommer til at få en karriere, og lad os se, om vi ikke kommer til at spille mod ham på et tidspunkt. Hvem ved, måske også med ham. Men en superspiller, en godt menneske, og også alt det bedste til hans familie, som også har været en vigtig del af hans rejse og vores udvikling, vil jeg sige. Ja, Clinton er jo en, som alle, tror jeg, når de taler om ham, så lyser man op, fordi han giver så meget til det miljø, han er i, uanset om det er på banen eller uden for banen.
om det er nogle af hans projekter, han laver, give back-projekter og hvad han ellers beskæftiger sig med. Han er en, der bare er, der vil have noget ud af livet, og som er en stor inspiration, også for os trænerledere, er jeg overbevist om. Clinton vil rigtig, rigtig gerne spille, begynder at spille fast nu. Det lå ikke lige i kortene, PT, så derfor, da der kom en mulighed i Esbjerg, kiggede vi på det, og så også en mulighed hos en af vores tidligere trænere, Ole for Christiansen. Så satte vi os ned og havde en god snak omkring det, og blev besluttet os for at gøre det, fordi at, vi vil gerne også sørge for, at Clinton fortsætter sin udvikling og får bedst muligheder, de bedste forudsætninger for at kunne komme tilbage her og være en absolut nøglespiller på et tidspunkt, og det håber og tror vi på, han kan. Og så var det også en konsekvens af, at Martin Frese, en anden akademispiller, er kommet så stærkt tilbage. Så derfor var det naturligt at tage det her skridt, og han har startet rigtig, rigtig godt. Det har vi også kunne værke ved, at flere andre klubber efter Clintons skifte også har ringet og spurgt på flere af de andre dygtige tidligere akademispillere, og det var en mulighed at tage dem på lån. Så har vi en af dem, som ikke rigtig har... han har ikke trådt ind i Superliga-truppen endnu, men har været i rigtig lang tid. Lukas Bøj, som er skiftet fra vores U19-trup på lån til Hillerød. Og det har været et fantastisk skifte. Både for Hillerød og for Lukas, og også for os, fordi han har spillet fra dag 1. Jeg tror, han har spillet samtlige minutter, både i ligaen og i pokalen, og gjort det rigtig, rigtig godt. Så det er også et eksempel på, at udover spillerudvikling, så er det også hvad kan man sige, klubudvikling, fordi vores samarbejde med Hillerød Fodbold har gået rigtig godt, og nu også på, hvad kan man sige, på spillerudvekslingsdelen. Så det glæder vi os over, og lad os se, om der er flere spillere, der også kommer til at gå den vej, enten på lån eller på permanent basis. Der er i hvert fald stor positivitet fra Hillerøds side af, og egentlig også fra vores side af, så det har været rigtig positivt. Gideon Mensah er jo en, som også har haft en del træninger i omkring førsteholdet, Superligaen, men ellers har haft tilbragt mest tid og al sin spilletid på U19. I U19-truppen, efter han kom til for Right to Dream. Og en spiller med kæmpe hjerte, var anfører til U17-VM for nogle år siden. Og da der kom en mulighed for at gå til den bedste svenske række, til Varberg, der valgte både Gideon og os at slå til. Og indtil nu har han gjort det rigtig, rigtig godt. Og der er også en mulighed for, at det kan ende op med et permanent skifte. Men lige nu ser vi, hvad den sidste del af efteråret bringer. Men igen, fantastisk at se nogle af vores unge knægte gå ud i nye omgivelser og bare gøre det rigtig, rigtig godt. Det åbner muligheder for dem selv, men også for andre spillere i forhold til at kunne komme ud, hvis der er brug for spilletid andre steder. Jeg tror, følelsen, folk sidder med nu inden i klubben og omkring, ikke mindst omkring Superliga-holdet, er, at vi har gjort, som vi plejer, og som vi skal gøre for dem, vi er. At vi giver en masse unge spillere, ikke bare for at give dem chancen, men fordi de har kvalitet. Altså de unge knægte, der kommer op fra akademiet, har kvaliteten. Vi så i vinters med Tak Kamal og Diomande, altså, der er gået ind og været profiler i Superligaen, ikke bare hos FC Nordsjælland. Og det er der nogen i hvert fald, der glemmer nogle gange at sige, hvorfor skal vi ikke have etableret navne udefra? Det gør vi også en gang imellem, som vi også har gjort i det her vindue, men generelt så ønsker vi jo at promote de spillere, som der er en masse mennesker, der har brugt de sidste 8-10 år på at gøre klar til at kunne komme ind på Superliga-scenen. Og jeg tror også, det er vigtigt, at vi husker på, at den store fokus, vi har for udlandet, og den store respekt for klubber som Ajax eller Sampdoria og en masse andre store klubber, de respekterer os, fordi at vi er så tydelige i det, vi gør, og fordi vi er så tydelige omkring, at vi vil være de bedste omkring de her unge spillere, at de kan spille tidligt. Men det er også vigtigt at slå fast samtidig, at det ikke bare fordi, at nå okay, så vil vi bare
udvikle spillere og så bare skyde dem afsted. Vi har valgt en model, fordi vi tror, vi kan lave resultater kontinuerligt. Og det synes jeg egentlig også, vi har gjort over lang tid. Så er der altid det her i slutningen af vinduet, hvor at man hører en masse andre klubber, der hiver spillere ind fra højre og venstre. Og hvor der måske er mindre aktivitet for os, fordi at vi gør det i løbet af året. Spillerne bliver, når de er gode nok, så kommer Flemming og banker på akademidøren og siger, kan vi få Bredal ind, eller kan vi få Tølbøl, eller da Kamal kommer, Diomande kommer osv., de skal direkte på Superligaen. Så jeg plejer at sige, at vores vindue er åbent hele året. Det er det, der er lidt unikt. Og derfor kan der være mindre aktivitet på sidste transferdag eller den sidste uge. Men det er det her, der gør, at vi har en tydelig identitet, og vi har et tydeligt DNA. Og vi vil blive bedre og bedre inden for det her. Samtidig så mærker vi selvfølgelig altid efter, om der er et eller andet, der mangler. Men starten af sæsonen er som regel lidt... kan være lidt ujævn i forhold til, at en ny gruppe skal tage over efter nogle etablerede navne, der har forladt skuden. Men det er vi roligt omkring, men også meget ambitiøs, så det er ikke nok med bare at være med. Vi vil også være med til at præge ligaen, både i forhold til, hvordan vi spiller og hvordan vi performer i tabellen. Så jeg tror, eller jeg er overbevist, også hvis vi spørger Flemming, så er han... utrolig motiveret og glæder sig over den gruppe af spillere, han har til rådighed og ser stort potentiale i truppen. Den mest specielle og det, der nok har haft størst betydning, har helt klart været Kutuzus skifte til Ajax. På et tidspunkt, hvor verden stod stille. Altså få den bekræftelse, at det arbejde, der er lavet både på Right to Dream og i FC Nordsjælland, at en af de største klubber i Europa vil gå ud og handle på det tidspunkt, har helt klart været et kæmpe, hvad skal man sige, kvalitetsstempel. Og også noget, jeg synes, vi har kunnet mærke, har givet en masse energi. Både her i Farum, men også i Ghana. Så det har haft et stort impact på den følelse, jeg tror alle har i vores store gruppe. Det er jeg ret sikker på, at der er mange, der gerne vil have haft i deres klubber og deres projekter. Så det har været utrolig vigtigt, både i forhold til identitet, i forhold til følelse, og så også noget, som jeg tror, alle klubber, eller jeg tror, det ved jeg, alle klubber kigger med stor skepsis på i øjeblikket, og alle virksomheder, altså sikre økonomi til at kunne få tingene til at køre videre. Så At det kunne lykkes, det har været fantastisk. Og at det så også har startet så godt, har været lige så vigtigt. Så det er jo også fordi, at det, at Kudus laver et skifte, så er der et billede og en overskrift og så videre, men der er jo så mange mennesker, som har bidraget til, at det har kunne lade sig gøre. At hans rejse har kunne fortsætte så godt. Og også et stort cadeau selvfølgelig til Kudus selv. Men der ligger en masse trænere og spillere og rekruttering og lærere og character coaches og alt, hvad der har været inde over, som har gjort, at det her kunne realisere sig. Det giver en fantastisk stolthed og glæde og ro, vil jeg også sige. Noget af det mest specielle ved det her vindue har været, at dels det stod helt stille, og så at der er deadlines, der er blevet flyttet, og man skulle forholde sig til nye ting hele tiden i forhold til både test og så videre. Og så vil jeg sige, bare det at kunne gennemføre en transfer i det her vindue har været rigtig, rigtig kompliceret. Hvornår kunne vi komme afsted til Amsterdam eller andre steder, der har været relevante? Vi havde også den specielle ting, at vi gav virtuelt håndtryk med Overmars i Ajax, da Tom Werner og jeg sad og gjorde tingene færdige, så det har også været specielt at skulle klare tingene virtuelt i stedet for in person. Vi kom derned senere, men vi måtte vente i lang tid. Så hele impactet med covid-19 er stadigvæk noget, der fylder rigtig meget. Og så vil jeg så også sige, at der har også været mange vanvittige henvendelser på os på spillere. Og jeg tror også, når fans sidder og føler, at de bedste forsvinder, så vil jeg sige, at der kunne også være andre, der var røget videre i det her vindue. Men der har det været vigtigt at holde fokus på, at vi er en ambitiøs klub, og der ligger en arv, som vi skal leve op til i forhold til at
være en vigtig klub i Superligaen. Nu på, tror jeg, på 19. sæson. Så noget har også været vigtigt at sige nej til ting, som ellers kunne have materialiseret sig. Men ellers, ja, der sker, som verden udvikler sig lige nu, så sker der ting hele tiden, vi skal tilpasse os til. Så det med at kunne tilpasse en lidt form for kaos og usikkerhed, det er også en vigtig præmis i den verden, vi er i lige nu. Ja, jeg synes også, at det, som præger vores miljø mere og mere, det er, at vi har skabt noget over mange år. Noget, som vi alle kan være utrolig stolte af. Også noget, hvor man skal måske kigge på tingene lidt anderledes. Så når dygtige unge mennesker og spillere forlader klubben, så skifter de til en anden klub, men de skal være en del af vores rejse. For altid, vil jeg næsten sige. Og som fan skal man føle sig stolt over at være med på starten af deres rejse. Og så blive ved at supporte dem, uanset om de skifter til en eller anden klub. Men alt det arbejde, der er lavet for, at de kan skabe sig en rigtig god karriere, både på uden for banen, er skabt her. Og det er noget, vi skal være stolte af. Så i weekenden, sådan gør jeg det i hvert fald selv, så følger man selvfølgelig alt, hvad der har med FC Nordsjælland at gøre. Alle kampe, både på drengesiden og pigesiden. Og så videre, men der er også en masse ting, der foregår, som man følger med på livescore, at spillerne rundt om i Europa og i andre danske klubber gør det godt. Og det føler jeg i hvert fald giver en utrolig stor tilfredshedsfølelse, at vi nu har så mange historier, både her, men også ude omkring i verden. Og det vil gøre det endnu mere interessant at følge FC Nordsjælland. Vi vinder både med holdet, og tager også en gang imellem, og vi accepterer osv., men vi kan vinde hver weekend, fordi vi har så mange dygtige folk rundt omkring på spillersiden, og i øvrigt også på trænersiden, både på landshold og i andre klubber rundt om i verden. Så jeg synes, alle skal være utrolig stolte og glade over den udvikling, vi går ind. Og vi vil i hvert fald angribe fremadrettet også. Hver eneste dag, fordi det handler om at udvikle både spillere og mennesker. Og en klub, som aldrig bliver bare tilfreds med at være, hvor den er. Vi vil hele tiden prøve at rykke os, og det skal folk derude vide, at det er ambitiøse folk, der sidder omkring bordet i deres klub.